Så vi har vores dokumentationsopgave her, og det er vektorfunktioner. Vores vektorfunktion er rt lige med t i anden minus 4, det er vores x-koordinat, og så er det t i tredje minus 3 gange t, det er vores y-koordinat. Og her kan vi se den følgende banekurve, hvor vi skal fortælle nogle ting om i den her opgave. Så det første spørgsmål er, hvor skærer koordinatsystemets akser? Og så kan vi eventuelt beregne det. Vores vektorfunktion, som jeg sagde tidligere, er den her. Og jeg kan se på koordinatsystemet, at akserne skærer flere, eller vektorfunktionen skærer koordinatsystemets akser flere forskellige steder, både i y-aksen og vores x-akse. For at finde skæringspunkterne for funktionen på aksen, skal man gøre følgende. Jeg ved, at x-aksen er alle punkterne y lige med 0, og på y-aksen er alle punkterne x lige med 0. Så hvis vi starter med skæringen med y-aksen, jeg starter med at sætte vores x-værdi lige med 0, så det vil sige, at den hedder x af t lige med 0. Så vi tager vores x-koordinater, som er t i anden minus 4, og sætter det lige med 0. Så får vi vores t-værdier, som er 2, og det er minus 2. Det er ikke vores skæringspunkter, det her, men vi har fundet tidspunkter for, hvornår punkterne skærer y-aksen. Og for at finde skæringspunkter, så skal vi indsætte det i y-koordinaten. Så hvis vi indsætter t eller 2 på t-værdis plads, så hedder den r af 2 lige med 2 i anden minus 4 og 2 i tredje minus 3 gange 2. Og så får vi altså punkterne hedder 0 og 2. Og så hvis vi indsætter minus 2 i den anden, så har vi r minus 2, og så har vi lige med minus 2, og vi sætter en parentes, fordi det er minus, så vi skal have det hele med. Så det hedder minus 2 i anden, minus 4, og så har vi igen minus 2 i tredje, minus 3 gange minus 2, så den hedder 0 af minus 2. Det vil sige, at vores y-akse har skæringspunkter 0,2 og 0,-2. Så hvis nu finder skæring med x-aksen, så sætter vi nu y af t lige med 0. Så vi tager vores y-koordinater, hedder det så, og sætter det lige med 0. Og bagefter så har vi fundet vores t-værdier, som er 3 og minus 3. Som igen, så er det ikke vores skæringspunkter, men blot tidspunkterne for, hvornår punkterne skærer y-aksen. Og nu sætter vi det igen ind i vores koordinater. Så vi sætter 3 ind, og så får vi minus 4,0. Og så sætter vi... den skal lige ændres. Så sætter vi minus 3 ind, og så får vi minus 1 og 0. Så det vil sige, at y-aksen har skæringspunkter minus 4,0 og minus 1,0. Og så kan vi også lige finde, hvor det er henne. Der, hvor jeg har de røde streger, er der, hvor den skærer de forskellige akser. Så går vi videre til næste spørgsmål. Hvor der er de vandrette tangenter, og hvor der er de lodrette tangenter på banekurven. Så igen har vi vores vektorfunktion her. Og herunder ser vi vektorfunktions og den afledes funktion. Så det er vores vektorfunktion, det her. Og så er det den afledede, så det er r-mærke t lige med x-mærke af t og y-mærke af t. Der vil være en vandret tangent, hvor y af t er lige med 0, og der vil være en lodret tangent, hvor x af t er lige med 0. Hvis begge tangenter, altså både den lodrette og vandrette, har samme løsning, vil der ikke være en tangent, så det vil sige, at det bliver en nulvektor. Hvis vi starter med at differentiere
den afledede, eller vores vektorfunktion, så bliver en afledet vektorfunktion, så er det r mærke af t, og så får vi 2t, og vi får 3t i anden minus 3. Det er vores afledede funktion af vektorfunktionen. Nu finder vi den lodrette funktion. Vi sætter vores x-værdi lige med 0, så den hedder 2t minus 4 lige med 0. Så løser vi lige, og vi får t af 0. Nu har jeg fundet min funktionsværdi, og det er t af 0. Så nu finder jeg den vandrette tangent, og det gør vi præcis det samme igen. Altså vi sætter vores y-værdi lige med 0, så det vil sige 3t minus 3 lige med 0. 3t i anden minus 3. Nu løser vi den ligning, og vi får t, så det er både t er lige med plus minus 1. Så det er vores funktionsværdi. Nu bestemmer vi koordinater, det vil sige, at vi sætter vores værdier ind i vores koordinater, i vores vektorfunktion. Så det vil sige, at den første, der sætter vi 0 ind, så det er minus 4 af 0, og bagefter sætter vi 1 ind, og det bliver til minus 3 og minus 2. Og bagefter så sætter vi også anden værdien, som er minus 1, og det bliver til minus 3 og minus 2. Så det vil sige, at den lodrette tangent kan findes ved t lige med 0 ved punkterne minus 4 og 0, og den vandrette tangent kan findes ved t og t lige med minus 1 ved punkterne de her. Nede under her har jeg så tegnet den lodrette tangent og den vandrette tangent. Den lodrette tangent kan vi finde her, og den vandrette tangent kan vi finde her. Så vi har 2 vandrette tangenter. Så går vi videre til den næste. Hvor er der dobbeltpunkter på vores banekurve? Så vi har igen vores vektorfunktion. Et dobbeltpunkt kan forklares som et punkt på en banekurve, hvor den skærer med sig selv, altså den går igennem det samme punkt. Som jeg også skriver, altså den går igennem punktet 2 gange. Det vil sige, at vi har 2 tidspunkter. Disse tidspunkter kalder vi så for S og T, hvilket vil sige, at der gælder, at RT er det samme som RS, altså vores vektorfunktioner vil være det samme. Det vil sige, at både vores x-koordinater og y-koordinater er ens. For at bestemme disse punkter løser vi derfor denne ligning i x af t lige med x af s, og det er det samme som y af t lige med y af s. Nu beregner vi tidspunktet for koordinatsættet. Så t af minus 4 er lige med s. 2 minus 4 er det samme som t i tredje minus 3 gange t lige med s i tredje minus 3 gange s. Vi løser x-koordinaten, så den løser vi her. Og så indsætter vi minus s i y-koordinaten. Og så løser vi den her ligning. Og vi faktoriserer s ud af venstre side. Så det vil sige, at vi sætter s ude for parentesen. Så vi flytter altså det her s ude for parentesen. Så enten er s 0, eller så er den minus 2s i tredje plus 6s i 0. Så hvis vi går med den her, hvis s var lige med 0, så vil s og t give det samme, og derfor bruger vi ikke den løsning, men vi bruger i stedet for den her. Så nu prøver vi at løse den her ligning, og det ender med, at vi får s lige med plus minus kvadratroot af 3. Så det vil sige, at vi indsætter vores tidspunkter i vores vektorfunktion, og vi vil få minus 1 og 0.
som vores koordinat. Og vi får igen minus 1 og 0. Så det passer perfekt, at vores vektorfunktion har et dobbeltpunkt her. Så skal vi bestemme R1 og forklare, hvad det betyder. Så vi har igen vores vektorfunktioner her. Vi kender altså vores t-værdi, som er 1. Det har vi fået givet her. Det indsætter vi nu i vores vektorfunktion, så den hedder R1. Og så sætter vi t ind, eller så sætter vi 1 ind på t's plads, fordi det er vores t-værdi. Så den hedder 1 i anden minus 4, og så 1 i tredje. Minus 3 gange 1, og vi får punkterne minus 3 og minus 2. Det vil sige, at R1 er lige med minus 3 minus 2. Det betyder, at til tidspunktet t lige med 1 er punkternes position på grafen minus 3 og minus 2.